Jakob Egeris. Tidlig i kampen får effektueret en god kontra, ligesom mod FC København, der kamper scoret tidligt i kampen til 1-0. Bredt i spillet, går ind til sit venstre ben endnu en gang. Det er godt. Det er væk at ræse. Tilbage. Fra Poulsen, der er blevet indskiftet med nummer 6 nederst i billedet, der er kommet ind til sine første minutter i Superligaen siden den 18. oktober, altså i 6 måneder. Dengang var det mod Brøndby. Han har kun været på bænken i 3 ud af de 8 kampe i foråret inden i dag. Blev sat totalt af holdet i løbet af efteråret. I første omgang, da Jonas Thorsen simpelthen slog ham af som venstreback. Senere kom Søren Frederiksen til at blive hentet ind som venstreback, og han røg helt ud af flere trupper helt ned som nummer 3 i hierarkiet. Denne gang kommer til bagerste. Andersson. Danny Olsen. Hele Viborg herren er rykket tilbage i position. Så småt, fint angreb undervejs på hjemmeholdet på Sears Park ind mod Bjarnason fra Daniel Christensen. De får en ny mulighed for en. Ja, og det ser vi især ved, at Jonas Kamper fik i en stor periode den plads, der skulle til for os at lægge op til målet. Jeppe Kuhl. Vi vil gerne op og se, om vi kan presse dem lidt. Det er vi nødt til, hvis vi skal have det mål. Tak for det. For 10. gang i sæsonen. Han elsker at score i Aarhus. GF nu, og Jønsson lige foran. Bachmann lægger sig op, ikke? Selvfølgelig ikke helt på top. Og der Lange sendt den i kassen. Han har også tidligere scoret dybt ind i tillægstiden mod Sønderjyske. Tidligere på foråret. Så de ved godt, hvordan der skal hives på. Medmindre de fremkalder en mirakuløs udligning til sidst. Egeris vinder duellen. Nu er der forestillende, at Johan Elmander varmer op. Pia er helt oppe og hænge på ryggen af målscorer Wigman. Og så er Thor bolden lige. Jakob Egeris der får sparket væk. Stor afstand for Brøndby, når de spiller på den her måde. Til gengæld, hvis de får fat i bolden heroppe, samler den en række, hvor alle tre vundet. Så det har egentlig gjort det. Det har haft så svært i dag, synes jeg. Boksen fodbold, synes jeg ikke, fordi Viborg er som sådan klogere. Vil tjekke for snittet. Egeris væk. De har spillet i den her sæson. Og det er meget på det tekniske område også spiller. Larsson med venstrefoden ind mod Boysen. Egeris væk. Der er 7 sønderjyder i boksen. Masser af forsvarende viborgensere. Kanstrups indkast hele vejen ind mod Bachmann. Bryder omstilling på omstilling for Sønderjyske. Bækman jogger i bold. Men det kan gøre rigtig ondt. Første omgang bliver den vundet. Laux kan ikke friste sig fri til en afslutning. Du kan ikke skrive lidt øje kontra. Og den hente. I første omgang blev der sigtet efter andre hoveder. Venstre ben. Det kan være, han skal tage den inderste tur i rundkørsel næste gang. Her får han bolden centralt. Bækman med fine fodtrin. Og en afslutning, der bliver blokeret til allersidst. Pallesen. Egeris. Og det er meget, meget animerende. Som publikum nærmest bager op til en omstilling for Sønderjylland. Kombinationsspiller. Rømmer alle sammen, der lå på kanten før. Men altså, selv sådan lidt en offensiv indskiftning for fast mål i 75 kampe. Det er stærke sager.
Ja, jeg ved ikke, om han skal ned. Sæsonafslutningen i Viborg. Ja, mere aggressive toner og mere fremadrettet fodbold, når muligheden det er toner. Godt brudt af Jakob Eriis. Kommer foran Ingvartsen. Nej. Og det er lige præcis. Nordsjælland på det seneste har ikke kunne spille 90 minutter med fokus og koncentration. Nu ser vi, om det kan det i aften. På Brodka. Faldet og ikke en ordentlig afslutning fra Eriis. Men ingen tvivl om, at Viborg, de ved, de har en overmatchning på de her standards. I farm tager vi det også med. En helt fortjent føring, men vi også sige tusind til. Spiller ukoncentreret nu. FC Nordsjælland. Vigman. Jonas Kamper. Flade indlæg. Afslutning! Og så var stangen. Var de tæt på. Viborg, og det er Eriis. Men tidligere, da de mødtes i februar i. Vi tidligere. Vodka. Det er meget på, men vi har også set, at 3-4 hurtige afleveringer. Der er de altså ikke klar, Nordsjælland, rent defensivt endnu til at stå imod. Ingvartsen. Hvor er han dygtig. Og det er faktisk en 3-mod-3 situation. Joshua John har Ingvartsen med. Og det er faktisk Dodgeway med. Men også godt forsvarsspil af Jakob Eriis. Tutu. Eriis får hættet den der fint væk lige ud. Endnu uden kamp. Nu skal de lige passe på Viborg her. Santander kommer og får prikket. Cornelius prøver at lure derinde. Og hvad siger vi så? Stod han. Det er en sjov situation. Det er en sjov situation. Ind i at forsive i en lille duel.